Det er ikke måske, det er definitivt Team United, det er i hvert fald ikke Team United. Ja, for det er jo sådan, at når man kører 1-2-3, så må man da ikke fandt sig over hos. Du er tændt for Spillexperten, Spillexpertens vodcast, der giver dig mere end en håndfuld friske spilforslag til weekenden. Mit navn er Toko Parbo, og jeg har selskab af Rasmus Graf. Godmorgen. Ja, bare morgen. Ja. Og Benjamin Leander. Godmorgen. Velkommen til begge. Det er meget tidligt, vi optager. Vi har nemlig en special i støbeskeen efterfølgende, men vi skal prøve at mande os op, så det bliver en rigtig skarp udsendelse. Vi kommer i hvert fald fra en udsendelse, hvor der var kvalitet på spilforslagene, Rasmus. Du har lavet 93 på Lewandowski til at score 2 gange. Og så fik I faktisk også talt jer lidt varme på et kort til Lewandowski. Det gav 7,5, da markedet åbnede hos Bet365. Så det er vel med selvtilliden i orden, vi tager på den her episode. Det var en god sidste weekend, det må man sige. Der var også lidt Lewandowski score for kort og sådan lidt, så kom rundt omkring på pladen. Er det lige så godt i dag? Der er ikke lige så høje odds i dag, men må ikke, vi kan finde noget til weekenden. Ja. Og Benjamin, jeg tror, der er mange, der er glade for at se med og se, at du står her i kød og blod. Du har Hey, jo Leo, ja. Været igennem nogle strabasser med surstrømming. Strabasser, tror jeg, jeg har sagt på jysk. På solidt kollegensisk, det var gennem himmel og helvede. Ja. Og mest helvede med den surstrømming der. Men den er ude af min jakke og ude af mit tøj, og min energidrik om aftenen smagte kun lidt af surstrømming. Så nu står jeg i dag og er helt renset for det. Det var en jeg tror, hvis jeg havde været cheftræner for AGF, så havde jeg kaldt det for en decideret voldsom oplevelse. Ja. Det synes jeg er en fair nok vurdering. Vi kan jo også lade folket bedømme selv, fordi vi har selvfølgelig en lille potpourri af Benjamin Wells' surstrømming klar til jer. Vi skriver tirsdag den 7. december kl. 1.2.3.4. Vi er ved den svenske ambassade, og det er blevet tid til, at Benjamin skal byde sin smagsløg. Den tvivlsomme fornøjelse, det må sige sig være, at indtage surstrømming. Ej, det er, som jeg sagde til Toge, inden vi startede, det er sådan en ukendt territorie. Vi har alle sammen prøvet at spise noget klamt. Der er sådan måske ligger dårlig i munden, en østers eller et eller andet udefinerbar fisk, men det her er totalt udebane. Alle jeg har snakket med, som kender til det, siger, det er ufattelig klamt. Jeg er virkelig spændt på det her, på hvad der sker, om den sådan popper op i hovedet på en, om der kommer et monster ud eller sådan noget. Altså fisken? Ja. Kan du mærke det? Ja. Ah, okay. Der har vi den simpelthen, the one and only. Okay, nu er den virkelig. Jeg vil godt tage afstand fra mig selv for ikke at sådan erkende frygten. Den er det er virkelig klamt. Det er virkelig klamt. Det ser også slatten ud. Ja, det men det er man vel også efter at have ligget nede i sådan en dåse der i 12 3 år. År. Ja, ja, ja. Ah, fuck, mand. Jamen, der er ikke så meget at gøre, altså. Altså inde på surstrømning.eu. Der siger de jo, at man gerne skal finde vodka eller øl at drikke til, men jeg tænkte, at en booster, det må være... Arh, shit, nu tager jeg mundbind af, og sindssygt mand, den stiger lige med... Høj! Så kameraet kan se, det første jeg rammer, det er fisken. Skål. På det, jeg ser, så er der jo stor i skrue over Benjamin. Lidt ligesom vinterbladningen. Han er i kontrol. Jeg føler, han tager sådan en god shot vin ind i munden, og så lige smager lidt på det. Kører lige lidt rundt. Der heller er nok til, at hans ansigtsudtryk er lidt mere lidende, men dårlig kontrol. Kæft, det er klart. Her. Det er væmmeligt, og konsistensen er ulækker. Og det er frygteligt salt. Salt. Det er som at stå på sådan et pissoir, der ikke er blevet gjort rent i flere måneder. Altså folk, der spiser det her frivilligt, der må jeg bare spørge, hvad fanden laver I? Prøv at se, hvordan den er fucking levende. Den har jo sådan snedet sig fra bunden op på toppen. Jeg skal lige prøve at dufte til det. Jamen, det er... Ja. Og
som sagt til Københavns Kommune, skrot den der bænk. Jeg har lyst til tallerkenen i mine fingre, hvis jeg vil smadre. Ja. Ja, altså. Ja, sådan så det altså ud. Benjamins kamp mod surstrømming. Og som sagt, Benjamin, du står der endnu. Vi er glade for at have dig med. Det var et ærefuldt nederlag. Jeg tror, det er sådan, Juventus Dogana havde det, da de tabte 0-9 på Brøndby Stadion i Europa League-kvalifikationen for et par år siden, hvor de tænkte, vi gjorde, hvad vi kunne, og vi tog derfra med æren i behold. Og det var lidt det samme, jeg gjorde i det knebne nederlag til surstrømning. Det er jo synd, du ikke vendte den der om, for på den ene side, der lignede det jo bare en sild, som alle andre, og på den anden side, så lignede det et eller andet stykke hud, der har ligget i et saltlag i 50 år. Så voldsomt klamt ud. Men det, altså, det er ubeskriveligt, som jeg skrev på sociale medier. Hvis folk nogensinde vil lave en prank med deres venner, eller sådan virkelig vil straffe med et vedmål, så indgå surstrømning, fordi det er ubeskriveligt ulækkert. Ja, jeg synes, vi mente det seriøst med den der bænk der, altså skrotten. Ja. Ja, bænken på Sankt Annæ Plads, I må aldrig, altså ligesom vi kan max beklage. Løvernes konge, der må du aldrig gå hen, Simba. Du må aldrig gå til bænken på Sankt Annæ Plads. Jeg tror heller ikke, jeg kan ikke indvende noget mod det der, Benjamin. Det er lidt af på handen for glad for, det ikke var mig selv, der skulle ud i det. Så ved jeg ikke, vi snakkede jo sidste gang om et eventuelt december vedmål. Der bliver jo kun den her episode og en episode mere, så det er også muligt at skubbe det. Det er en lotto-kupon, men det må være op til Benjamin eller lytterne. Jeg forholder mig tavs. Hvad siger du, Benjamin? Skal vi lige sunde os lidt om på fiskestrabasserne? Altså, der var jo lyttere, der foreslog spring fra 10 meter ved dem og sådan noget, men der er det jo også sådan lidt, hvis jeg kender Rasmus rigtigt, så får han overbalance, og det kan vi ikke have, fordi så ender med, at jeg skal stå og snakke alene. Godt tage, men det der bungee jump, som blev foreslået, det er helt væk. Ja. Jeg tror, vi lægger den ud til lytterne med respekt for, at Rasmus ikke må slå sig. Ja, vi skal have nogle indspark, og så skal det være forsvarligt at afvikle. Vi skal kunne stå her alle tre mænd, når vi optager torsdag efter torsdag. Men hvis ikke vi kan nå noget i december, som tester vores egen grænser, så kan vi sende noget donerende hjælp afsted igen. Skal vi aftale det i stedet for? Det tror jeg, vi har gjort før. Hvad var det, vi havde sidst? Var det 1.500 til? Ja, til et velgørende formål. Som det, vinderen vælger. Ja, og det kan vi faktisk gøre efter den 16. Så kan vi lige nå noget julehjælp eller noget et eller andet fiddelihut til højtiden. Lad os se det. Så gør vi det. To ja. Episoder. Ja, en nobel agenda. Fra røden fisk til friske tips, så får man også lige et $1 at komme i gang på. Det er det, der på menuen i Spillingsporten. 6 spilforslag i alt. I har taget 3 med hver vanen tro. Vi skal snakke om Match of the Week, som i den her omgang er Real Madrid mod Atletico Madrid på Santiago Bernabeu. Og i den anledning, der ringer vi Nicolaj Lisberg ind til at bidrage med ekstra ekspertise her i studiet. Vi har en trend, der går på Rangnicks intro i United. Bestået, ikke bestået, so far. Og så har vi som altid en quiz af brød. Hovedet med. Skal vi ikke bare kaste os ud i det? Har du sat håret anderledes i dag, Tove? Det er ikke sat. Det er direkte ud af sengen. Vi ligger for landet med Match of the Week. Han er Arsenal-fan. Så er der dum. Søndag kl. 21 er der dømt Madrid-derby i det spanske, når Real Madrid tager imod Atletico Madrid på Santiago Bernabeu. I den anledning beamer vi Menorca-baserede Nicolaj Lisberg ind i studiet, så vi kan få udvidet perspektivet og komme helt tæt på derby-strabasserne. Velkommen ombord, Nicolaj. Tusind tak skal du have. Du så med. Skal jeg lige hurtigt høre dig? Er maven intakt ovenpå synet af Benjamin, der forlyster sig med sådan en fisk der? Jeg er faktisk glad for, at vi optager så tidligt, at jeg ikke har nået at spise morgenmad endnu, fordi så er jeg ret sikker på, at jeg måske lige har fået sådan et skvulp af noget af yoghurt op igen. Så det går lige, men jeg er glad for, at jeg ikke var i Benjamins sko på lige på det tidspunkt. Modtaget. Det kan være, man kan glæde sig over, at den her episode formentlig først kommer ud ved middagstid. Så skal det være lige inden frokosten, man sætter sig til rette. Hvad er den klammeste spise i Spanien endelig, Nicolaj? Som du lige kan komme på. Ja, det er faktisk et godt spørgsmål. Jeg synes jo egentlig ret, at generelt er det spanske køkken ret godt. De er ikke særlig gode i desserterne, men det er jo ikke ligefrem, fordi det er klamt. Dem må jeg nok lige vente med. Du må tænke over det. Ja, vi kan i hvert fald ikke matche. Vi kan i hvert fald ikke matche. Deres bacalao er jo vand ved siden af. Jamen, det er jo en god spise. Ja. Vi skal rette blikket mod den forestående fodboldkamp, Nicolaj, og inden jeg bringer det på banen, så skitserer jeg lige, hvad vi har med at gøre. Det er et opgør mellem ligaens aktuelle dukse, altså Real Madrid, og så lillebror Atletico, der er 10 point efter med en enkelt kamp i hånden. Real Madrid har vundet deres 6 seneste ligakampe, og de har ikke tabt et opgør siden 3. oktober. Atletico taber senest til din nabo, Mallorca, med 1-2. Dog går det ikke værre, end at de i midtugen redder sig avancement i Champions League. De slår Porto 1-3 og samtidig cementerer Real Madrid førstepladsen i gruppe D med en 2-0 sejr over Inter. Altså begge klubber videre.
Der er også 22 på Real Madrid, odds 3,66 på krydset, og odds 3,65 på Atletico Marathonbet med de priser. Nicolaj, for lige at sætte rammen, Madrid derbyet, hvad er det for en størrelse? Sådan rent historisk, så kan vi jo sige, at det er, sådan, at det er kongeklubben mod, altså overklassen mod arbejdsklassen. Real Madrid er overklassen, og Atletico Madrid er arbejdsklassen. Og det har jo rodet helt tilbage på den måde, de to klubber er stiftet på. Altså Real Madrid som den her klub, der ligesom allerede fra en helt fra begyndelsen i 1900-tallet, ligesom, hvad skal man sige, opspiste de her små, mindre klubber på vej frem, og tog de bedste spillere fra de lokale klubber i området, og hvor Atletico Madrid så blev undtagelsen, altså den ene klub i Madrid, som sådan kunne stå imod det store Real Madrid. Og det aspekt har jo ligesom sådan udviklet sig igennem årene, sådan rent politisk set, jamen, så er det jo heller ikke forkert at sige, at Real Madrid er regeringens klub, og Atletico Madrid er herrens klub. Real Madrid er for de højreorienterede, og Atletico Madrid er for de venstreorienterede. Det er jo sådan, hvis vi sådan stiller det meget, meget skarpt op. Og så har de jo så fået et niveau rent sportsligt de seneste cirka 10 år, efter Diego Simeone kom til. Fordi inden da, jamen, der var det i meget, meget høj grad storebror-lillebror-forhold. Altså der var det jo Real Madrid, som var det absolut dominerende hold. Altså jeg tror det er 23 kampe, undskyld, i træk, som Atletico ikke formår, ligakampe, som Atletico ikke formår at besejre Real Madrid i. Altså det var sådan en, i Spanien talte man om, at der var tre ting, der var givet i livet. Altså det var død, skatter og så et nederlag til Real Madrid. Altså det var ligesom det Atletico fans de kunne se frem til uge efter, eller år efter år. Og det har jo så ændret sig, fordi Atletico har oplevet den her opstigning i de seneste 10 år, godt og vel, under Diego Simeone, hvor man jo i meget, meget høj grad er kommet på omgangshøjde med Real Madrid, og har mødt dem i et par Champions League-finaler, har vundet et par mesterskaber, har vundet en Copa del Rey-titel, har vundet en Supercup. Så det er et lokalt derby, som er måske det største lokale derby, kan man sige, i europæisk fodbold, forstået på den måde, at Real Madrid og Atletico Madrid er de eneste to hold fra den samme by, der mødtes i en Champions League-finale, og det har de så endda gjort to gange. Forrygende, Nicolaj, så tror jeg også, det er fair at antage med så lange tråde tilbage i tiden, Benjamin. Det er en kamp, begge hold gerne vil vinde. Hvis man spørger bookmakerne, så siger de altså, at det bliver Real Madrid. Det er i hvert fald dem, der er favoritter. 2-20, hvad siger du til det? Flugter meget godt med, hvordan det har været, ikke sige historisk, men det er jo altid sjovt at sammenligne det her, når vi har et hold i den her forbindelse i form af Atleti, der har haft samme manager 10 år i træk, fuldstændig uhørt på spanske breddegrader i det hele taget moderne topfodbold, at Diego Simeone efterhånden nærmer sig 10 år, nærmest på dagen for at stå i spidsen for Atleti. Sidste sæson var Real Madrid sådan markant mindre favoritter, gav omkring 2,5, men der havde vi jo også corona, hvor det er ret overbevist om, at de spillede på et tomt Alfredo Di Stefano på det tidspunkt. Nu er man jo altså tilbage på Bernabeu igen. Men det flugter for mig meget godt, fordi jeg synes ikke, jeg har set det samme fra Atleti i sæsonen indtil videre. 16 mål lukket ind efter 15 kampe. Det er ikke sket i Simeones tid, man lukker så mange mål ind. Det nærmeste, det er 13 mål helt tilbage i sæsonen, 16-17, så jeg har set noget sådan defensiv ustabilitet hos Atletico, som ellers ikke har været sådan kendetegnet ved Simeone, hvor man jo i sidste sæson lukker 6 mål ind efter 15 kampe, forrige sæson 10, og altså derefter 7, 7 og 10 igen. Så 16 mål mod sig indtil videre. Og også sådan ikke problemer i Champions League, men man var ude decideret i en skæbnekamp mod Porto, og ender med at gå videre med 7 point og minusmålscore. Det er ikke mange hold, der har klaret sig videre i Champions League med det facit. Rasmus, hvad tænker du, at Atletico lillebror, nu har vi lige snakket om det her udjævnet så lidt. Ja, det er de jo lidt, men også på den måde, Real Madrid ser ud lige nu, fordi det minder jo egentlig lidt om det der Zinedine Real Madrid for et par år siden, som vandt alle kampe, også selvom de ikke spillede synderligt godt, så fik de alligevel skrabet de her point sammen, der skal til hold nullet, og så score en enkelt pind. Så det er jo en voldsom formkurve, som Real Madrid også er inde i, men jeg er meget enig med Benjamin, det er et atypisk Atletico Madrid-hold, vi ser i år, altså nogle mærkelige resultater, som 3-3 mod Valencia, mod Valencia, og 2-2 mod Levante. De smider en føring væk, hvor de får en 1-0 mod Mallorca hjemme. I de sidste 10 minutter lukker de 2 mål ind. Det samme mod Valencia, hvor de får en 3-1 i overtiden, og så spiller de 3-3.
Altså, det er nogle virkelig mærkelige ting, der foregår i Atletico Madrid, som man aldrig har set før på et Simeone-mandskab. Og man kan jo spørge sig lidt selv, om han har solgt ud af for mange af de her gamle ledere, som han føler var blevet for gammel til at være med, men en Diego Godin, en Juan Fran, en Felipe Luis, Gabi, hvis vi skal gå endnu længere tilbage. Altså, om de lidt mangler den der ledehund inde på banen, som ligesom kan hanke op i sit mandskab og så sige, prøv at, nu strammer vi os lige an her de sidste 10 minutter, ikke begynder at slække på tingene. For det virker ikke helt til Koke, han har den samme slagkraft. Savner du den gamle garde, Nicolaj, når du ser Atletico spille? Nej, det ved jeg ikke, fordi man kan sige, mange af de her spillere, som er på holdet lige nu her, var jo også dem, der førte dem til sejr i La Liga sidste sæson. Og det, der er meget snak om hernede, det er jo, at de sådan rent spiller for spiller, både kvalitetsmæssigt og breddemæssigt, jamen der er det jo den bedste Atletico-trup, vi måske har set nogensinde. Men det er rigtigt, som Rasmus er inde på, som Benjamin også er inde på, der er bare et eller andet, som gør, at det ikke helt fungerer rent defensivt. Om det er så fordi, at Koke ikke har samme lederegenskaber som Gabi, det skal jeg sådan være lidt usagt. Det skal også med, at de har haft en del skader i særligt defensiven at kæmpe med. Både Savic og Jimenez har været meget skadet. Begge to er også, Savic er ude til kampen mod Real Madrid, og Jimenez formentlig også. Så det er også lidt en del af fortællingen om Atletico Madrid. Men det er et interessant dilemma, fordi det er det, man snakker om. Altså, hvordan kan det være, at Atletico Madrid med de signings, de foretager sig i sommer, de kommer på bagkant af at have vundet La Liga. Hvordan kan det være, at de allerede nu halser forholdsvis mange point efter Real Madrid? Og hvorfor er det, at de lukker så mange mål ind? Og der er ikke rigtig nogen, der sådan for alvor af det, jeg har læst, har formået at kunne finde løsning. Og Simeone virker jo også lidt vildfaren i forhold til at finde ud af, hvor det helt præcis er, at de defensive problemer opstår. Nicolaj, 5 indbyrdes kampe, alle sammen under 2,5 mål. Skal vi forvente et låst kampbillede? Ja, det plejer det jo at være, når det er Atletico Madrid, kan man sige, er den ene modstander, næsten uanset hvem de møder. Jeg kigger også lige, går vi endnu længere tilbage. Jamen, altså, i de seneste 12 ligakampe, jamen, der er det ved 10 lejligheder under 2,5 mål. Så det var jo kun den her sommerkamp for et par år siden, der endte 7-3 til Atletico Madrid, som er den her free kamp. Og ellers er det jo bare, når de her to hold mødes, så er det forholdsvis målfattigt. Og det går jo et eller andet sted også i tråd med, at La Liga over de seneste par år er blevet den mest målfattige liga af de store. Altså den halter langt efter både CA og Bundesliga, hvad det angår mål, og for den sags skyld også Premier League. Og det her topopgør jo et vidnesbyrd om, fordi der kommer ikke særlig mange mål. Og jeg tror til søndagens kamp, som jeg var inde på, jamen så er det Jimenez, der formentlig er ude, det er Savic, der er ude, Trippier er ude, Suárez er ude. Så det gør jo også, at Atletico nok ikke, forestil mig, tager til Bernabeu og kommer på nogen måder bullerne fra start. Altså de kommer til at være afventende. De skal ligesom have styr på den her nøddefensiv, som Simeone skal sætte sammen. Er det så noget, der er indregnet i prisen, Benjamin? Der er 2,05 på over 2,5 mål, 1,94 på under. Altså rimelig, rimelig jævnt. Ja, jeg synes, de har ramt den ret godt. Man kan sige, der er jo en eller anden form for desperationsfaktor hos Atleti, som hvis de vil blande sig i den her mesterskabsstrid, så rykker uafgjort ikke ret meget. Vi skal også huske på, at det er indbyrdes opgør foran målscorer i Spanien, sådan, så der kan være reelt et ekstra point at hente for Atletico, hvis de taber kampen her på Bernabeu i forhold til afstanden. Men jeg synes også, det er interessant det her med, at det er jo et opgør mellem to cheftræner, der kender hinanden usandsynligt godt, altså Ancelotti mod Simeone. Det er kun Mandilibar, Ernesto Valverde og Unai Emery, good evening, som Simeone har mødt flere gange, han har mødt Ancelotti. Det bliver den 16. gang. Så kan man selvfølgelig sige, det er det er 5 år siden, de mødte hinanden sidst, og der var det ovenikøbet med Bayern mod Atletico. Men de sidste 4 indbyrdes for Ancelotti mod Simeone har jo været 1-0, 1-0, 0-0, 1-0. Så på den måde kan man sige, der er noget, der taler for. Men samtidig er jeg også altid lidt påpasselig med at bruge indbyrdesopgør, der ligger 5-6 år tilbage i tiden. Så generelt synes jeg, bookmakerne har ramt den her rigtig godt, fordi Real Madrid lever faktisk ret pænt med uafgjort i en kamp som den her, i forhold til bare at forestå en af de svære kampe og holde afstanden ned til det, der så bliver Real Sociedad og Sevilla som de nærmeste rivaler lige nu. Og måske netop fordi de har ramt de store linjer godt, Rasmus, så ved jeg, at du har kigget mod en lidt speciel variant, der potentielt kunne friste dig på kampen. Ja, der er lidt Lewandowski-orden, som der var i sidste uge.
Der var ikke kort, da jeg tjekkede i går aftes, eller april på det i går aftes, men det kan godt være, det er kommet nu. Det kommer i hvert fald på B365 på et tidspunkt. Men der er jo en spiller fra Atletico Madrid, som virkelig godt kan lide at nappe et kort, når de møder ærkerivalerne. Og det er jo Koke inde på midtbanen, som er en hård hund i La Liga. Han trækker generelt de der 9-10 kort per sæson. Og det er sjovt, når man kigger på den her top 5 liste, som mindede lidt om Lewandowski's, hvor vi havde 3-4 hold, som lå på 2-3 og 4 kort, han har fået mest imod, og så lige pludselig var der Dortmund, han har fået 11 imod. Så kigger vi på Koke her, som har fået 4 mod Eibar i 14 kampe, det er altså top 5 og op, 4 mod Sociedad i 22 kampe, 5 mod Sevilla i 24 kampe, 11 mod Barcelona i 31 kampe, og så 15 mod Real Madrid i 31 kampe. Altså et kort næsten hver anden kamp mod Real Madrid. Og det er jo typisk for en som Koke, som skal være den her leder, og ligesom gå forrest i den her type kampe, og sætte spændingsniveauet for resten af holdkammerater. Og så tror jeg da heller ikke lige umiddelbart, han bryder sig om Real Madrid som klub, hvis jeg skal give et skud. Så hvis man kan få de her 3,5-4 på Koke for kort, hvilket jeg godt tror, vi kunne komme op omkring, fordi han har kun fået 2 i 12 den her sæson, og afhængig af, hvilken dommer det er og så videre. Men så synes jeg, det kunne være et ganske fint spil. Det er vigtigt for én spiller i kampen, at vedkommende ikke får en advarsel, for så er han i karantæne mod Sevilla på udebanen. Voldsomt vigtig kamp for Atleti, både for top 4, selvfølgelig også for en eventuel topstrid. Det er Jimenez nede i forsvaret. Han er skadet. Han er skadet? Ja, tvivlsom. Tvivlsom i hvert fald, sammen med Suárez, som også udgik mod Porto. Men Jimenez er i hvert fald, om han spiller eller ej, 4 advarsler, hvor Koke kun har 2. Så der vil jeg også sige, at det, at Koke ikke er i karantæne, er også formidlen i forhold til hans chancer for at nappe en gul billet. Hvad siger du, Nikolaj, er Koke på postkort med naboerne? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, han sender mange postkort. Hvad hedder det? Det kan være, jeg tror, hvis han sender et brev, så er der måske en surstrømningssil inde i til eller sådan noget. Jeg tror mere, at det er der, vi er henne, sådan rent hadkærlighedsmæssigt. Så jeg synes, det ligner et rigtig fint spil. Og der er jo netop en forventning om, at nu kommer man med den her sejr mod Porto i bagage. Man har fået lidt medvind trods alt, men det er klart, at man kommer til Bernabeu, og man vil rigtig gerne statuere et eksempel. Man vil rigtig gerne vise, at man er de forsvarende mestre, at man stadig har noget at gøre i den her La Liga, i den her mesterskabskamp. Og det gør man jo ved at tage et point, og det gør man også ved at komme ind med alle de klassiske Atletico dyder. Og der er det jo klart, at der er Koke Simeone personificeret på banen som den hårde hund, den lidt beskidte spiller, en rigtig dygtig, fantastisk teknisk spiller, men som godt kan lide at trække ned ad varslen. Ja, vi krydser fingre for, at det bliver tilfældet. Man kan måske holde øje med ekspertpanelet, hvis prisen er tilpas saftig, når den kommer ud af Rasmus. Nikolaj, du kommer selv til at forholde dig til kampen i din La Liga gennemgang, så vi må jo se, hvad du forestiller dig skal være slut til for den her. Jeg kunne godt tænke mig lige at høre dig. Real Madrid, 16 point foran Barcelona, 8, 9 og 10 point ned til Sevilla-klubberne og Atletico. B365 giver 1,20 point af Real Madrid til. Skal man som spansk fodboldromantiker læne sig tilbage og bare lade det se sejle mål til kongeklubben, eller er der stadig spænding om sagerne? I hvert fald lige nu her ligner det meget, meget klart et mesterskab til Real Madrid, fordi at det jo netop er de traditionelle rivaler fra Atletico og Barcelona, der halter så langt efter, og fordi Sevilla, Sociedad, Betis måske har det lidt sværere ved at levere over en hel sæson, og som Benjamin også lige var inde på, jamen så har Atletico en kamp mod Sevilla efter den her Real Madrid-kamp, så det kræver alligevel noget Atletico Madrid, hvis vi om en uge skal lave en ny optagelse, og så sidder og snakker om, at de er tilbage i mesterskabskampen. Så der er sket mærkeligere ting i spansk fodbold, og det er jo ikke fordi, at Real Madrid bare store spiller på den måde, som de får deres sejre på. Men hvis du spørger mig nu her med en pistol på panden, hvem der vinder den spanske liga, jamen, så siger jeg Real Madrid. Hvad siger I? Ja, Real Madrid. Det skal godt nok være gjort noget særligt for at tro, at de kan smide det nu. Altså, hvis nogen havde troen på, at Barcelona kunne levere et mirakel i går på et mennesketomt Allianz Arena i München, og være så langt fra det, som de var, så vil jeg også godt udelukke dem som en mulig comeback-kandidat. Så jo, Real Madrid måske mere end de 9 og 10 gange, som Olsen antyder her, men der er kun 8 og 10, så jo, tit den til Bernabeu. Så. Nikolaj, jeg ved, du er på trappen med en derby-blog, hvor du går
Madrid, der er blevet endnu mere i sømne, så hvis man er rigtig interesseret i, i spansk fodbold og velskrevne artikler i det hele taget, så kan man holde øje med dig ind på spilspanden.com. Du skal have tak, fordi du ville være med i, i Spilspanden, Nicolaj. Selv tak, det var en fornøjelse. Så håber jeg, at du har fået appetit tilbage, og jeg kan få dig noget velfortjent morgenmad. Vi skal videre med de første to spilforslag. Det kræver, at man lukker øjnene og trækker tarotkort. Og vi tager en tur fra det spanske til det danske. Rasmus, der er pokalbold. Du får lige lov at rømme dig en gang. Fredag allerede kl. 18, Hvidovre, Sønderjyske. Hvidovre holder målet rent i den kamp til odds 3,40 hos Bet365. Spiller bare til 3,10. Ja. Jeg er godt nok ikke stor fan af det, Sønderjyske leverer. Hverken under Michael Boris eller under caretaker Simon Poulsen. Jeg synes ikke på nogen måde, det har været imponerende, og på nogen måde har været Superligaen værdigt, hvad vi havde set fra dem. Simon Poulsen er 4 kampe inde i sin rolle som den her caretaker manager, hvor han har tabt 2, spillet 1 uafgjort, og så vundet den seneste, det omvendte opgør her mod Hvidovre. Og nu sad jeg og så kampen mod Hvidovre, og der var gået 70 minutter, der havde jeg fuldt og fast besluttet mig for, at jeg skal på, at Sønderjysk ikke score i den næste kamp. For nøj, hvor var de dårlige. Altså, de kunne ingenting skabe i det åbne spil. Jeg tror, jeg tæller 2 reelle chancer. Det ene er et tidligt indlæg, hvor Mungumba eller sådan noget, han kommer på et halsløjt hovedstød, og så den anden, den omstilling, som de får smidt væk alligevel. Det mål, de scorer, det er jo Mads Albæk, der smækker den ind for 32-33 meter eller sådan noget, og scorer et fuldstændig vanvittigt mål. Og ud over det, så havde de ingenting. Deres pasningsspil var helt væk. De kunne ikke ramme hinanden. De så energiforladte ud. Der var ingen kreativitet. Og man sad virkelig med fornemmelsen om, det er Hvidovre, der spiller Superliga her, og det er altså Sønderjysk, der ligger i første division, for det var kampbilledet. Hvidovre var det bedste hold, de havde styr på dem. De tillod virkelig få chancer og sad på det meste af spillet. Og det er jo heller ikke så overraskende, at Hvidovre skulle klare sig godt i en defensiv i en kamp mod Sønderjysk, når de har kun lukket 16 mål ind i, hvad er det, 18 første divisionskampe indtil videre, tror jeg. Så et opgør her, hvor at Sønderjysk jo egentlig godt bare kan sige 0-0, det er fint, i videre, så har de deres 1-0 sejr i bagagen. Taber de 1-0 Sønderjyske, så går den i forlænget. Det betyder måske heller ikke alverdens. De vil nok acceptere det. De vil i hvert fald ikke gå ud og jagte ved 1-0, tror jeg. Med tanke på, at man ikke har nogen kampe bagefter at tage sig af. Så jeg synes, at man skal virkelig være en kyniker, hvis man vil under 30% chance for at Hvidovre holder et clean sheet her. Har du tjekket kampoddsen? Nej. Hvidovre 2-20? Ja. Nå, ja. Altså, jeg tror, der er sket eller andet. Altså markedet vurderer Hvidovre som et bedre hold end Sønderjyske. Det er jo sådan, det står til i Sønderjyske for tiden. Som et lille indspark, så kan jeg jo sige, at Hvidovre jo i forvejen benytter sig meget af at træne ude på en kunstgræsbane i Avedøre. For dem, som ikke er fra København og omegn, så er det sådan lige 5-6 km fra Hvidovre. På en kunstgræsbane derude. Men altså i optakten til første kamp i Haderslev, der måtte man løbe træne på fortov, fordi kommunen altså ikke lige havde fået saltet den frosne kunstgræsbane. Og der måtte man træne, fordi banen i Hvidovre er så jammerlig, at man ikke træner på den. Og der er altså lovet mindre snebyer i morgen, fredag, i omkring Hvidovre. Så jeg tror også godt, det kunne blive en rigtig, rigtig, rigtig grim fodboldkamp i Hvidovre. Sikkert intens, sikkert dramatisk med semifinale bliver det på spil. Men det forslag, jeg havde i sidste spillexport på under 2,5 mål, der er ikke sådan for alvor var tæt på at sejle i havet. Det kunne også godt blive en gentagelse, for som Rasmus siger, ved 1-0 kan kampen gå reelt død. Og så husk igen på, kampen eller reglen om udebanemål er sløjfet, så 1-0 Sønderjysk er ikke nogen, jo for Rasmus' spilforslag er det selvfølgelig, men sådan, det er ikke nogen superkatastrofe for Hvidovre, så vil de bare skulle score 2 mål i stedet for de 3, de ville skulle gøre i gamle dage. Ja. Og så må vi jo se, hvad de her nu nye coronarestriktioner betyder i forhold til hjemmebanefordelen og så videre, og hvor mange fans de må have med videre. Men Sønderjysk har jo ikke været noget monster på udebane i år, må vi sige. I 9 kampe har de scoret 5 mål, så det siger også lidt om, at de har svært ved at sætte sig op, når de ikke har egne fans i ryggen i hvert fald. Altså, jeg er i chok over prisen på under mål. Den er jo 20 øre højere end i første kamp i Haderslev. 2,08 får vi i optagende stund. Altså, kunne jeg skynde mig at ændre mit spilforslag, der kommer her nu bagefter, så vil jeg da gøre det, fordi det er, altså, de skal som minimum vendes rundt. Selvfølgelig, det er ikke fedt, hvis Sønderjysk kommer foran, så vil Hvidovre skulle jagte 2 mål. Men jeg ser, at der er sandsynligheden som værende højere for, at Hvidovre kommer foran 1-0. Det ser Oddsene jo også. Så i den grad en mulighed, at der kommer et,
et lille spiltip, måske på få mål andet sted her i, i foretagene. Ja, det kan man holde øje med, Rasmus. I første omgang, så får du 3.40 på Hvidovre Rent Bur hos 365. Spilbar til 3.10, det er altså allerede i morgen fredag kl. 18, at det går løs Hvidovre Sønderjyske. Benjamin, vi skal over til naboerne i Eliteserien, den norske Haugesund mod Molde, søndagskamp kl. 17.00, og så er der udtaleservice. Umi Juanfo. Ja. Scorer til 1.94, så slår vi ikke at spille bare til 1.55. Jeg skal gøre det kort, fordi sagen er sådan set rimelig simpel. Sidste runde i Eliteserien. Molde skal vinde og håbe på, at Bodø taber. Der er ikke noget med målscore, fordi den er så lille, at hvis bare Bodø taber og Molde vinder, så ryger NM-guldet til Aker Stadion, hvor Molde jo hører hjemme. Bodø møder Mjøndalen i sidste kamp, som ligger sidst og også skal vinde for at have en chance for ikke at rykke ned. Så der er ikke så meget, der tyder på, at Bodø smider det her guld. Og hvis den melding først kommer, så tror jeg, at Molde vil køre alt i stilling på at få Omo Juanfo som topscorer. Han ligger fuldstændig lige med Lillestrøms Thomas Olsen, 26-26. Og Molde er altså 1,5 favoritter til at vinde kampen. Så hvordan i hede hule Hurlum Hej, man skal kunne få næsten odds 2 på scoring fra Eliteseriens farligste spiller i en kamp mod et totalt umotiveret Haugesund-mandskab, som Omo Juanfo ovenikøbet har det fint imod. Han har kun scoret færre mål mod Ott og Strømskudset i sin Tippeliga-karriere. Jeg havde først fundet odds 1,66 hos Bet365 og tænkte, den ryger med. Så tænkte jeg, tjekker lige, hvad der er rundt omkring ellers. Og så poppede øjnene ud af hovedet på mig, da jeg så, at man fik over 20 øre mere hos kampebookmakerne. Så stor anbefaling på Omo Juanfo til at nette mod Haugesund. Det er søndag kl. 17. Han skal gøre det 1.94 hos Leo Vegas i optagende stunden. Spil bare til 1.55. Omo Juanfo, Rasmus. Er det en herre, du kender til? Ja, vi sad jo og snakkede om den anden dag, hvad var det, i tirsdag, tog om, jeg skulle drille Benjamin og så sende de tidlige stik ind. Vi har jo en sådan mailtråd med dem, der kommer først med spiltips, de får lov at have dem. Og jeg vidste godt, han ville lære ham med. Jeg tror også, du vil have Thomas Olsen med fra Lillestrøm, men jeg kan godt se, at der er også lidt med, de skal stadig gå efter fjerdepladsen og sådan noget. Jeg fandt faktisk ikke priser på, om det er tjekket 365, men altså det er oplagt en dobbelt med de to til at score til et godt stykke op mod odds 3. Det må være saftigt. Ja tak. Vi holder øje med, hvad der rører sig i det norske. Det er ikke sidste gang, vi besøger Norge her i Spillingspotten, kan jeg godt afsløre. Inden vi skal have fat på flere spilforslag, så kigger vi nærmere på Ralf Rangnicks intro i Manchester United. Det er en sindssygt god pointe. Ja, Rangnick, ny herre i trænersædet hos Manchester United. Han debuterede i søndags med en 1-0 sejr over Crystal Palace på en bred scoring. Siden får han 1-1 med Young Boys i en kamp i midtugen, hvor der ikke er alverden på spil for de røde djævle, de havde allerede set. Begge hold stillede med Young Boys i den kamp. Kan du holde til dig, Rasmus? Jeg har også en anden joke omkring Young Boys, men jeg tror producer Hans klipper den ud. Den er såkaldt X-rated, så den vil jeg fortælle for lukkede mikrofoner. Ja, vi kan skrækken blive der, Rasmus, så kan du gå og ruble over, hvad det måtte være. Benjamin, han fik umiddelbart en del ros efter 1-0-sejren over Palace. Er det, som det skal være? Ah, slap nu lige af. Altså sådan, ikke dig, men sådan rosen. Nej, jeg havde håbet, du var slap nu af, Toke, ja. 90 minutter på at måle Ralf Rangnicks impact for Manchester United mod et hold, man var 1,6 favoritter imod. Alle er respekt for det, Patrick Vieira har bygget op omkring Selhurst Park. Men sådan at lave gigantiske overskrifter på, hvad der er sket, det vil jeg nok være mere på passende, men det er jo helt åbenlyst. Altså, Ralf Rangnick har en måde at spille fodbold på, og det er ikke noget med at sige, hvilke spillere har jeg til rådighed. Det er at sige, jamen jeg vil spille på den her måde, og så gør vi sådan. Og der var jo sådan åbenlyse, gode takter i forhold til det presfodbold, man gerne vil spille, og folk faldt jo svime over at se Cristiano Ronaldo i offensiv topfart med modstanderen på bolden i forhold til at presse nogle ting ind. Men altså, kampen mod Young Boys betragter jeg jo som værende ubrugelig, fordi Rangnick stiller med det, der sådan pænt fortalt kunne være et B-hold, og måske endda med sådan en C-holds vibrationer. Oddset på United går fra 1,35 til 1,80, tror jeg, i går, da første holdopstillingerne kommer, og det ender med, at Young Boys er favoritter på altså live-oddsene relativt tidligt i kampen. Så den kamp betragter jeg som fuldstændig umulig at analysere på. Så vi har kun 90 mod Crystal Palace, og jeg vil gerne
Jeg vil gerne lige have lidt mere betænkningstid i forhold til at skulle vurdere de store linjer på Rangnick United. Men fint, at de vandt 1-0 i en kamp, hvor jeg sådan tænkte, at det var sådan en klassisk debut. Ja, Rasmus, jeg har det jo lidt taget med, fordi jeg kunne se, at det var noget, der fik dig til tasterne på social media. Er det fordi, du er tysk og troede på trænerfronten oven på den indsats der? Nej, det er fordi, at der sidder en eller anden redaktør på Sport Bible, som bare ikke kan få sin Manchester United-kasket af. Det er godt nok træt af at se på det, det er faktisk helt vildt. Senest i morges, der roste han ham for et eller andet interview, som han havde holdt efter kampen mod Young Boys, hvor han sagde, at de unge spillere havde gjort det godt. Hvad skulle han ellers sige? Altså. Det er ren Ove Christensen, det der med Jens-Jørgen Brink. Står der med din tipsbladskasket og lurer. Du har aldrig stillet et spørgsmål. Men ja, jeg blev da virkelig overrasket over, fordi jeg sad selv og så kampen mod Crystal Palace. Og ja, man kunne da godt se, at det var en anden spillestil for United. Man kunne godt se, at der var nogle andre ting, der fungerede. Men altså, den bedste præstation på Trafford i de sidste 10 år eller sådan noget, tror jeg, der blev skrevet, skulle vi nu ikke lige slappe af en gang. Der er to interessante statistikker at tage med for den kamp. Den ene er, at de havde flest afleveringer til den sidste tredjedel af banen, end hvad de har haft i hele sæsonen. Og så vandt de flere bolde på modstandernes banehalvdel, end de har gjort siden Alex Ferguson 12 gange. Og det er jo imponerende, men du bliver også nødt til at kigge på, hvilke trænere de har haft før det. Altså, de har ikke haft nogen, der har praktiseret den spillestil, de har nu. Så vi bliver jo nogen bliver forbavset over, at de kan gøre det her, men det er jo ikke så overraskende, når det er den spillestil, han gerne vil tage med. Det, der så kan være overraskende, det er, at han kun har haft halvanden dag til at træne det her. Men når du kommer fra ingenting til lige pludselig at gøre noget helt andet, så er det klart, du vil se det her skred her. Og det, der var min største anke, det var jo, at ja, de vandt mange bolde, ja, de spillede meget fremad, men de kom ikke til nogen chancer. De kom til 16 afslutninger, og ingen af dem var store. Den største chance, de har, det er jo nærmest Cristiano Ronaldo, der skal vende sig om 180 grader og så afslutte en halvflugter. Så jeg mangler sit slutprodukt, og det er jo noget, de skal træne på nu, fordi det er klart, at Rangnick, han har jo som system, at han helst skal afslutte sin angreb rigtig hurtigt, gerne inden for 10-20 sekunder, efter man har vundet bolden. Og når du spiller på den måde, så får du bare mange afslutninger, men du bliver nødt til at være klar over, hvor du skal afslutte fra, og hvilke løbemønstre du skal have, fordi ellers så bliver det sådan nogle fabrikske afslutninger, som de havde, som ikke rigtig havde noget på sig i sidste ende. Så jeg har helt klart set bedre præstationer for United, også under Ole Gunnar Solskjær, men bare på en anden spillestil, end hvad de praktiserer nu. Benjamin, Rangnick kommer helt sikkert med noget nyt, og måske har man set lidt af det. Der skal ske noget mere. Er top 4 inden for rækkevidde? Ja, de der kæmpe favoritter til at tage fjerdepladsen. Altså, der er ikke nogen tvivl om, det kan man også se, hvis man går ind på det marked på Betfair sportsbørsen, der hedder top 4. Der ligger Manchester City, Chelsea og Liverpool alle sammen mellem odds 1,01 og 1,08. Modsvarende 98% sandsynlighed ned til cirka nogle af 2-3-94 stykker. Og næste hold på listen er Manchester United med omkring odds 1,9. Der jo sådan er 50-50 for, om man klarer den eller ej. Og derefter er der jo så lang vej ned til West Ham, til Leicester, til Tottenham og de øvrige. Så sådan, hvis man sådan, i din verden sådan, snakkede seedningslag, der var United sådan, den klare fjerde seedet. Og så ville der være meget langt ned i styrkeforhold til de næste hold. Så den er den grad inden for rækkevidde, men den er på ingen måde sådan, sikret, eller hvad man sådan, kan sige på den konto. Der skal stadigvæk kæmpes nogle drabelige slag. Og det er kun fjerdepladsen, der skal slås om, fordi jeg tror simpelthen, at vi har... Jeg sagde tidligere, måske endda i en Premier League-optakt, vi kunne få to hold, der sådan, nærmede sig 90 point. Og det tal kan måske opjusteres til 3, hvis ellers Chelsea begynder at tage sig lidt sammen og ikke lukke mål ind på mærkelige tidspunkter efter at have ført mod West Ham. Føler du, at United-chancen er blevet større, efter at Rangnick er kommet til, i forhold til hvis Solskjaer havde fortsat? Ja, det gør jeg, men det har også noget at gøre med, at jeg tror, at tilliden til Ole Gunnar Solskjaer var på et forsvindende lille punkt, og at både omgivelser og spillertruppen internt måske følte, at der var behov for noget nyt. Det er jo synd for Ole Gunnar, for det er jo ikke hans skyld, som jeg også sagde, at Manchester United-ledelsen har overmatchet ham med den opgave, han står for. Så jo, chancen er blevet bedre, men det er jo ikke, fordi man har erstattet en Fiat Punto med en Tesla. Altså, det kommer også til at tage tid med Rangnick. Og så kan man selvfølgelig sige, Manchester United skal være i top 4 i engelsk fodbold. Altså, det var sådan lidt... Efter Ferguson havde jeg som Manchester United-fan en holdning, der hed, jamen lad os se, hvad der sker. Det kan sagtens blive en 7. plads, som jo også var tilfældet i en af sæsonerne under Mourinho. Og nu er United et sted, hvor der er brugt så mange penge, at top 4 skal være en selvfølgelighed, men mesterskabet er langt væk i forhold til sådan, også i forhold til næste sæson og næste sæson igen. Skal han erhverve sig nogle spillere på den korte bane, Rasmus, for at kunne komme helt i mål med gegenpres? Det bliver spændende at se, fordi
altså i forhold til det, Benjamin snakker om top 4, hvis man vil spille det, så skal man gøre det nu. Fordi I har jo verdens nemmeste program det næste stykke tid. Den hedder Norwich, Brentford, Brighton, Newcastle, Burnley, Wolves, indtil vi når januar. Ikke? Hvis det havde været en aktie, så er det sådan svært at se, at kursen skulle blive lavere, end den er nu. Ja, og det er først, når vi når hen i marts, at de der svære kampe kommer, som City ude, Tottenham hjemme, Liverpool ude, Leicester hjemme, Everton ude, Arsenal ude, kommer alle sammen i den. Nu sagde vi svære kampe, ikke? Så han bliver jo ikke for alvor testet, før vi når de her kampe her. For den måde, han spiller på, det er ret nemt at forsvare sig, hvis man møder et hold, som ikke kan gå op i et pres mod en og modsvare. For det kunne Crystal Palace ikke. Altså, det hold med flest boldtab, så det var ret nemt for United hele tiden at være på bolden og bevare possession på den måde. Og han kører lidt efter den her filosofi, at hvis du har bolden rigtig højt op i banen, samtidig med at du er organiseret bagud til, så kommer du ikke til at lukke mål ind, fordi de har virkelig langt fra, når de råber den til vores eget mål. Og det kommer vi til at se de næste 5-6 kampe, hvor United har nogle overkommelige modstandere. Men på den lange bane, så har jeg mine bekymringer, specielt omkring midterforsvaret. Rafael Varane, han skal tilbage fra skade, fordi det er vanvittigt vigtigt at have en hurtig midtstopper, når man spiller på den her måde. Ellers skal du spille med tre nede bagi, som Chelsea for eksempel gør. Fordi du vil se rigtig mange situationer, hvor midtstopper bliver tvunget til at rykke op på den næste mand, typisk en angriber eller en offensiv midt, fordi du skal deltage i presset, og du kan ikke bare slippe ham, fordi så har han oceaner plads at skulle vende på. Og sådan en som Maguire, jeg kan ikke tælle på vores hænder her i studiet, hvor mange gange jeg har set ham gå op i et pres, eller gå op på en mand for at forsøge at stoppe den her vending her, hvor han ikke skulle have gjort det, eller hvor han bliver vendt på. For eksempel er det mod Danmark, han får direkte rygkort, hvor han prøver at gå op, og så vender han på ham, og så bliver han nødt til at tage ham ned. Og det er fordi, han ikke har hurtigheden, og han er ikke klog nok til at vurdere de der situationer. Det er Lindeløf til gengæld. Virkelig klog fodboldspiller, som ved, hvornår han skal gå op, ved, hvornår han skal lave frispark osv. Så de skal have Ferran tilbage. Og så er jeg spændt på, om Maguire kan leve under den her spillestil. Dobbelt gult mod Danmark godt nok, men det ændrer ikke på, at han er voldsomt udfordret på ufattelig mange parametre. Ja, og vi har altså 50 hænder her i studiet til dem, der må tro, at det kun var 30 gange. Ja, okay. Vi lader os ikke helt rive med endnu af Rangnick-ankomsten. Der er begrundet håb, kan jeg godt høre, der er takter til noget godt, men vi skal se lidt mere fra tyskerne, inden vi tør at affælde den endelige dom. Ham der sportbejdemand, han skal slappe af. Hvis han lytter med nu, Rasmus, så kan han komme noget ind i DM. Vi forlader Premier League for nu, og retter op blikket mod Bundesligaen, hvor Rasmus har fundet værdi i sit næste spilforslag. Det kræver, at man lukker øjnene og trækker tarotkort. Og det er endnu en gang Dortmund, der får lov at optræde her, som udhold mod Bochum lørdag kl. 15.30. Du er på Dortmund minus 1 i sin handicap til odds 1.88 hos Unibet, spilbar til 1.75. Ja, jeg stod jo sidste uge og sagde, at Dortmund er ikke så gode, så er det sjovt, at jeg er på dem nu. Men det er ikke så meget på grund af Dortmund, det er mere på grund af Bochum, som jeg føler får for meget kredit for deres to seneste kampe. For de kom med to sejre i streg over Freiburg og over Augsburg, og nu har jeg set godt og vel en hel kamp til sammen af de to kampe der. Og nøj, hvor var de dårlige defensivt, Bochum, og hvor var de heldige. Jeg kan næsten ikke huske, at man har tilladt så mange chancer før. 6,43 XG, tror jeg, den ender på i alt over de to kampe der, og vi snakker mod Freiburg, er en okay modstander, men Augsburg er altså ikke noget monster i Bundesligaen lige frem. Så på trods af de her to sejre, som nok har givet noget selvtillid, så er det ikke et Bochum-hold, der spiller særlig godt lige nu, og det er ikke de første to kampe i sæsonen, Benjamin kan køre Weisscout dataen derover og se, at de tillader virkelig mange store chancer per kamp, og det er held, der gør, at de ligger så langt op i tabellen, som de gør, på trods af at være oprykkere. Vi har set dem falde fuldstændig igennem før i sæsonen, hvor de taber 7-0 til Bayern München på udebane. Så der er det her med, at de måske lever lidt på det der oprykkers-lok, eller hvad man kan kalde det. Og så er der en helt anden faktor, som vi skal begynde at have med nu igen. Corona. Det er desværre begyndt at herske i Danmark igen, og det hersker i den grad også i Tyskland, hvor man er begyndt at kigge på de her stadionkapaciteter. Der var ikke blevet noget meldt ud i går aftes omkring Bochum, men man ved allerede nu, at det bliver reduceret kraftigt, og det bliver mindre, end hvad man har sæsonkortholdere til, så de holder en eller anden lodtrækning om, hvem kan komme med til den her kamp her. Og vi så altså sidst i Bundesligaen, hvor meget det betød for de her hold, at de ikke havde en hjemmebanefordel. Lige pludselig, de kommer stadig til at have nogle fans med. Jeg ved ikke, hvor mange det er. Jeg vil skyde på, at det bliver 3-4.000 mod de her 15-18.000, som de normalt har. Og så kan man så sige, skal Dortmund, skal de stadig stå i odds 1,5, når vi finder ud af på
fredag i morgen måske, at det bliver reduceret med 60% den her hjemmebanefordel, som Bochum har. Det tror jeg ikke, de skal. Og så gør det heller ikke noget, at de fik lov at spare Erling Haaland, som jo har døjet med skader i kampen mod Besiktas, og han kommer ind de sidste 20 minutter og scorer alligevel 2 mål. Det er ganske fint for spillere, at de får ham i gang, og han ligesom er klar til 90 minutter her. Så jeg er spændt på at se, hvad den her pris står i, når vi får et endegyldigt svar på, hvad de her coronarestriktioner på de tyske stadioner betyder. De mangler så Jude Bellingham med karantæne. Nå nej, det gør de ikke, fordi man må gerne bare sige, at dommeren er matchfix og sådan noget. Godt klart DFB i forhold til at give Dortmund en kæmpe bøde på 40.000 euro, som de umuligt kan betale. Det må være minimum sådan det, Haaland tjener på et kvarter eller noget i den stil. Tag jer god damn sammen og beskytte dommernes integritet noget bedre. Der var en grund til, at Felix Fejer blev frikendt i tidernes morgen for den matchfixing-anklage, han led under, som jo bestod i, at han havde været linjedommer 16 år tilbage i øvrigt. 16 år. Han havde været linjedommer for matchfixeren Robert Højser, som mange nok kan huske, og havde undladt at indberette, at han var blevet tilbudt 300 euro for ikke at sige noget. Fuldstændig samme som Antonio Conte jo også har lidt under den her straf, han fik for ikke at sige, at vi blev tilbudt matchfixen. Så det er ikke noget med, at Felix Fejer har stået som den store stykke ulv og matchfixet og været med til, at hold bevidst har tabt. Så at Bellingham sådan slipper ustraffet for det her andet end en latterlig bøde, som en god gammel Mogens Krogh, han sagde, ej, nu kan jeg næsten ikke få luft. Nej. Hvis man vil have endnu mere i den boldgade, en stor kritik også af Dortmunds håndtering, så kan man altså finde Nicolai Lisbergs blog inde på Spilleksperten. Han har også nogle holdninger at dele, særligt når det kommer til Dortmund. Rasmus, jeg noterer dig for Dortmund minus 1 Asian Handicap til 1,88 hos Unibet. De møder Bochum lørdag kl. 15.30. Du har den spilbar til 1,75. Det er altså pengene retur ved en Dortmund-drej på præcis et mål. Vi skal have to af slagsen for, at der er gevinst. Korrekt. Benjamin, vi skal tilbage til Norge. Eliteserien Mjøndalen Brody søndag kl. 17. Mål fra minut 76 til slut 1,83 hos Comeon. Spilbar til 1,75. Ja, måske lidt nærmere med oddsene. Det kommer lidt an på kampudviklingen, fordi Bodø Glimt er norske mestre med et uafgjort resultat. De spiller også i aften torsdag på udebane mod Zorya fra Ukraine, hvor de givetvis kommer til at kæmpe med næb og klør for at få deres gruppesejr i Conference League, hvor de skal holde Roma bag sig. Men uanset hvordan det går der, så er der altså NM-guld på spil sidste runde. Taber man, så er man afhængig af, at Molde ikke vinder ude mod umotiveret Haugesund. Uafgjort er til gengæld ikke nok for Mjøndalen til at sikre sig en ny sæson i Norges bedste række. De skal vinde, og så er de også afhængige af, at Odd de slår Stabæk i en kamp, hvor Odd ikke har noget at spille for, og hvor Stabæk altså bare skal bruge et kryds for at holde Mjøndalen bag sig, men ikke Brand, som kan overhale dem. Så det er sådan lidt af puslespil i bunden. Så også godt love, at der kommer en omgang lærende og sluringer på sidste runde i Eliteserien. Nagte, som man så det i sidste uge med Allsvenskan. Så Mjøndalen skal vinde. Hvis Mjøndalen er foran, så vil Odd eller vil Bodø Glimt stå i en situation, der hedder ups, nu skal vi have uafgjort. Så kampen med Karl nogensinde går i stå, med mindre at Bodø Glimt selvfølgelig kommer foran 3-0, 4-0, hvad ved jeg. Men selv der vil Mjøndalen jo skulle angribe sådan desperat. Så lidt som anbefalet i Leander Sluringer i Champions League udgaven, der vil være kampe, hvor der skal satses til sidst. Wolfsburg Lille så vi det i går, der kom så ikke mål i Salzburgs Sevilla på samme måde. Men Rasmus var inde på det i sin analyse af Malmø Halmstad, der jo spillede så uheldigt ud, som den overhovedet kunne, hvor de to hold ville leve med uafgjort, med mindre at Østersund, som forventet tabte til Degerfors, der stod så 0-0 til 87, hvor så kommer meldingen, og så skal Halmstad angribe alt for sent. Det var også et fremragende spil. Så jeg satte på, at der ikke er noget her. Ja, selv tak. Jeg satte på, at der ikke er noget her, der sådan går i klud og mudder. Og så står vi altså med et fint spil på, og der skal komme mål i det sidste kvarter af kampen mellem Bodø og Mjøndalen. Yes. Søndag kl. 17 fra 76 og frem skal vi se netmaskerne blaf fra 1,83 hos Comeon. Spil bare til 1,75. Rasmus, du kan også godt lide de her varianter. Hvordan inde på lystavlen hos dig? Det var, jeg tror, Hans har byttet sin kaffe min, ja. Han kom med et eller andet strorom i, eller sådan noget. Slet ikke snakket. Det er saften fra surstrømningen, han lige har hældt ned. Han sidder også spritstiv derovre bag skærmen. Ja, jeg synes, det er et godt spil, men nej, det var ikke en på min shortlist. Modtaget.
Vi har endnu et sæt spilforslag tilbage, og Benjamin kigger blandt andet mod pokalbraget FC Midtjylland Brøndby, der er returkamp. Inden vi tager hul på det, så står den på The Quiz. Jeg håber, du har en 13-14 ledetråd tilbage. Fissens svar på Lyngby Horsens. Grimt, uskyndt og intenst. Ja. The Quiz. Ja, og lad mig da bare afsløre, jeg har lidt halsved i håndflader, fordi det er en quiz, der blev færdig i sidste øjeblik med, med Hector på skødet. Og der står jo 6-6. Ikke sandt? Med to quizzer tilbage. Ja, så ja. Det er jo ikke uæsentligt, hvordan det udarter sig i dag. Benjamin, Rasmus, det er vigtigt for humøret resten af dagen, det her. Ja, det bliver svært at bringe den her dag op, uanset hvad. Så når man har været så... Jeg kan... Hans for helvede, mand. Ja. God gammel sprit, Hans. Ja. Der er to quizzer forberedt, som altid. En quiz A og en quiz B. Og hvem skal have lov at vælge? Benjamin skal have lov at vælge. Vil du have A eller B? Hvad for en quiz vil du have, Rasmus? Det kommer ikke til at kommentere på. Du har B stående all over, så jeg tager selvfølgelig quiz B. Ja. Et B-agtigt ansigt efterlader ja. Benjamin med quiz nummer B. Ledestrået i en lind strøm. Den første kommer her. Fernando Torres indstillede karrieren i 2019. Han nåede at repræsentere 4 europæiske klubber, inden turen gik til J-League. Den ene værende den anden. Spilleren, der skal gættes, han har fortid i en af disse 4 klubber. Atletico, Liverpool, Fernando Torres. Hold da. Han havde 44 hvad? Chelsea selvfølgelig. Ja, Chelsea. Ja. 44 hvad? Før han tog til J-League. Han nåede at repræsentere 4 europæiske klubber, inden turen gik til J-League. Hvad fanden var den sidste? Liverpool, Chelsea, Atletico. En eller anden tosseklub. Han kommer fra Atletico til Liverpool til Chelsea. Pas. Han er overvågen nok til ikke at ville byde sig selv shot clock. Det er i en af Fernando Torres' 2 engelske klubber, at spilleren her også har slået sin folder. Faktisk nåede Torres og spilleren at være klubkammerater i flere år. Tottenham eller Arsenal. Okay, men der må jeg bare sige, at det er jo samme ledetråd. Spilleren har spillet en af de 4 klubber, og de var også klubkammerater. Ja. I en engelsk klub, jo, så er de spillet sammen. Ja, du har udelukket de 2. Hold da op. Okay. Så det er sådan en meta-ledetråd, vi har gang i dag. Det bliver en rigtig god quiz der, kan jeg mærke allerede nu. Så Liverpool og Chelsea. Josip Benayoun. Nej, men det er flot nu at grave ind for ham. Nu kommer det måske lidt nærmere, Benjamin, fordi... Spilleren, vi har med at gøre, han er 34 år. Han har 52 landskampe på CV'et, og han er ikke engelsk. Det kunne godt være aktiv, ikke? Det melder og ledetråden ikke noget om. Jeg synes, der bliver nikket en lille bitte smule. 52 A-landskampe, årgang... For hvem? 87. Han sidder bare og svæver derovre, fordi han er spritstiv. Jeg synes, det er tidligt, Hans. Jeg har lyst til at sige Joe Cole, men han er alt for... Eller er for gammel, ja. Pas. Satans. Fedt, hvis jeg lige kører ham væk fra. Jeg tror, Joe Cole er 2. Ej, ja, 100%. Spilleren nåede at repræsentere Chelsea i mere end 150 ligakampe. Du. Ja, bud. Jamen, den er svær. Nu er det også sådan... Nu er det blevet til sådan en korte ledetråde. Det er sådan 5 ord. Den er svær. Eller ikke nemmere at gøre til frit. 6 sæsoner. Ex-Chelsea, 34 år, 52 landskampe, ikke engelsk. Yes. Han skiftede fra Benfica til Chelsea i 2010, og den brasilianske midtbanespiller, vi er ude efter, repræsenterede senest Palmeiras i 2020, BT Klubløs. Brasiliansk midtbanespiller. Ej, Palmeiras bagefter. Er det 5. ledetråd, det her? Ja. Han er også, hvis det er den, jeg tænker på, så har han også været i noget kinesisk fodbold. Ja. Så er det nok ham, jeg tænker på. God klamleve. Ja, minder lidt om N'Golo. Hvor er den tidligere N'Golo? Jeg ved det simpelthen ikke. Paulinho? Nej. Pas.
Ramirez. Ramirez er vi på udkig. Hvor spillede han i, hvilken anden PL-klub var han i? Han var ikke i andre PL-klubber. Altså, det var ingen ledtråd. Det er en af Fernando Torres to engelske klubber. Først bud var Dembaba. Eft en lorte quiz, altså. Dembaba ville jeg gerne have haft med. Ufatteligt. Jeg løb tør for måder at bringe ham i spil på. Nå, jamen, du kan gætte på... Du skal ikke gøre din rød herovre, jeg har ikke gjort det. Nej. Jeg har ikke gjort det. Det vil give mening, hvis du får Simon Kjær igen. Det vil give perfekt mening. Jeg synes, du gør det godt, Truke. Og du skal bare lukke det ude. Han brokker sig hver gang. Chelsea-legenden. Ramirez. Ja. Det kunne ikke have været et degøje, eller burde det være en senden, eller en eller anden marginal tosse. Senden, det er ellers også en legendarisk spiller. Rasmus, du skal gætte en spiller. Du får den første ledetråd her. Maxi Rodriguez. Fortid i klubfodbold trækker sig tilbage som 40-årig for et par dage siden, tror jeg. Undervejs i en flot karriere, der når han repræsenterer 3 europæiske klubber. Spilleren, der skal gættes, har fortid i en af disse. Atletico Madrid, Liverpool. Sønderjyske. Jeg vil sige, det skulle være noget italiensk. Jeg kan ikke huske den sidste. Jeg siger... Husk, det skal være en nem spiller, så du skal ikke kigge på alle mulige periferi. Jeg siger Gabi. Ding! Det er ikke ham, vi fisker efter. Det er i en af Maxi Rodriguez 2 spanske klubber, at spilleren også har slået sin trøje. Det er jo fedt nok, jeg ikke kan den anden. Ja, dog først mange år senere, så hvor vi før havde en tidlig holdkammerat, så er det her altså en, der har været en tur forbi efterfølgende. Gud, man, det er ikke gået at gætte på Atletico Madrid-spiller, uden jeg kan den anden klub. Havde han ikke lidt kort lejre på Real Madrid? Når der siger mig noget, jeg kan sagtens med. Tror jeg faktisk, du også kan tage Real Madrid-spiller med. Stoler i det. Cristiano Ronaldo måske, hvis den skal være rigtig svær. Yannick Carrasco. Det er ham, vi fisker efter. Jeg kan sige, bordet på min side begynder at have små hakker, sådan at I er vrede og irritation. Altså, her er vi ved 4 ledetråd nu. Tredje. Og der er stadig sådan 600 Atletico Madrid-spillere tilbage. Og så plus de 600 andre fra den anden. Nu kom det er en målmand, må man huske, i Rasmus Graf-lotteriet. Så ja. Får du alderen på ham, Rasmus? Ja. 35 år. 50 landskampe. Ikke spansk. Så på trods af fortiden i det spanske. Altså ikke spansk, men 50 land, 35 år. Felipe Luis. Ja. Det er ham, vi fisker efter. Ham her, han scorede sammenlagt 40 La Liga-mål i sæsonerne 17-18 og 18-19. 17-18 og 18-19. Se, der får du mål, ikke? Mål og sæsoner. Jeg kunne ikke få noget som helst. Det har jo heddet Neymar, Messi, Ronaldo, jeg ved ikke, hvor lang tid. Radamel Falcao. Nej, det er ikke Radamel. Nej, det er også 100 år siden, han spillede i Atletico. Sidste ledtråd. Og det er garanteret stadigvæk i Atletico Madrid, han spillede i. Han blev topscorer i Segunda Division i 1920, og Uruguayans aktuelle katalanske arbejdsgiver befinder sig fortsat i den næstbedste spanske række. Du skal lige gentræde den der ledetråd. Han blev topscorer i Segunda Division i 1920, og Uruguayans aktuelle katalanske arbejdsgiver befinder sig fortsat i den næstbedste spanske række. Uruguay. Luis Suarez. Det er forhåbentlig ikke Luis Suarez. Han er ikke 35. Han spiller ikke i Segunda Division. For land? Over 35. Luis Suarez. For land? Hold nu kæft. Ja! Christian Suani! Nej, og så kommer svaret! Vi får en fucking mundkode derovre. Aldrig har uafgjort føltes. Nej, jeg vinder sgu da. Han gætter den, ikke? Nej, det gør du jo heller ikke. Nej, men han skulle jo. Er det en eller anden regel, han hiver op for baglommen igen? Hans? Ja, vi må ud. Er du vågen derovre? Det bliver simpelthen en uafgjort, det der. Ja. Det er aldrig uafgjort. Han prøver igen. Aldrig uafgjort føltes så godt.
Pøh. Det var Christian Stuani. Yes. Det var moralsk sejr, ven. Girona bomber. Ja, ja. Vigtigt at få cyklet ud af den derovre. Uha. Kan vi få en jingle, hvor Rasmus siger, shh, shh. 6-1 fortsat. Den er skrevet i den sorte bog, den der. 6-1 fortsat, og dermed en kæmpe sæsonfinale i Vente i The Quiz den 16. december. Vi har en special, der udkommer den 23. Okay, jeg havde aldrig troet, han havde fået så mange landskampe. Nej. Altså sådan som i overhovedet ikke. Jeg havde ikke troet, han havde scoret 50 mål på 2 sæsoner i La Liga. Jamen, tiden 2012, der kører han 50. Han kunne ikke andet have hit, jo. Det er noget med, hans forældre har stadig hans navn forkert, fordi de var religiøse, eller sådan noget. Han har et vildt H midt i Christian. Christian, ja. Og det er altså Espanol, som Maxi Rodriguez lige har været. Ja. Det burde jeg jo vide. Legende 40 år. 6-6, vi skal videre med tredje og sidste sæt. Spil for flag. Det kræver, at man lukker øjnene og trækker tarotkort. Altså, min var klart svær. Klart. Det må være op til lytterne. Vi laver en afstemning. Ja. Men min var klart svær. Vi havde jo et scenarie, hvor du kunne Ramirez og Benjamin kunne Stuani. Altså, du kører en eller anden reserveangriber for Uruguay, mens du kører den fast central midt i 10 år. Åh, La Liga-mål. Tag dig lidt selv sammen. Ja, vi kører en afstemning. Ja, lad os gøre det. Markant svær. Vi skal, vi skal en tur til Bundesligaen, Rasmus, så kan du fortælle dig lidt op igen her. Du får det ikke nu. Nej, du er ikke fortjent det. Det kommer ikke. Wolfsburg Stuttgart, vi må se, hvad det kan blive til. Lørdag 18.30, Stuttgart plus en halv i sin handicap, 2.10 hos Unibet, spilbar til 1.90. Skal den bare have lov at stå, eller skal der lidt argumenter på? Vi kan godt køre lidt små argumenter, for jeg synes faktisk, det er virkelig godt spil. Og jeg er blevet i tvivl om senere hen, om jeg får konservativ i den her chancevurdering, eller spilbar ned til, som vi kalder den herinde. For det første, så er Wolfsburg jo ikke i form. De har ikke vundet 6 kampe i streg. Man må sige, at det der energiboost, de fik, da de fyrede Van Bommel, og fik Kofeld ind, den unge træner, Florian Kofeld, som havde en lang tid i Werder Bremen, det begynder at dø lidt til jorden nu. Taber i går en virkelig vigtig kamp mod Lille på hjemmebane. 1-3. Et Lille-mandskab, som vi må sige, heller ikke gør det synderligt godt i år. Og det siger måske lidt om, hvor Wolfsburg er lige nu. Under 72 timers hvile, så hedder den Bundesliga igen, hjemme mod Stuttgart. Og hvis vi prøver at kigge ind i det her lille juleprogram, som Wolfsburg har, så havde de jo som bekendt Lille den 8., Stuttgart den 11., Köln den 14. og Bayern den 17. Det vil altså sige 4 kampe på 9 dage. Lige over 2 dage imellem hver kamp. Det er et voldsomt svært program, de går ind i her Wolfsburg. Og det ville godt nok undre mig meget, hvis ikke Kofeld lige prøver at sige, vi sparer lige lidt på det spiller her, inden vi løber ind i alt for mange skader og trætte spillere. Og hvis ikke de gør det, så må de alt andet lige have pænt trætte stænger efter under 72 timers hvile, som sagt. Og det er ikke fordi, at jeg kigger på et Stuttgart-hold, som bare har gjort det vanvittigt fremragende. De ligger lige over nedrykningsstregen. Jeg synes, de har et ganske fornuftigt hold. De har en træner, som generelt har gjort det godt, når han har mødt, hvad hedder han, Kofeld, hvor han er 4-1-1. Han er 2-0-0 mod ham, og så har vi Kofeld, som har været rigtig dårlig mod Stuttgart, når han har mødt dem i sin tid i Werder Bremen, hvor han er 1-1-4. Så det er udelukkende baseret på baggrund af den her korte tids hvile, hvor jeg klart forventer, at Wolfsburg vil rotere, enten rotere eller også have det virkelig svært ved at kunne mønstre 100, hvad kan man sige, eller 90 stærke minutter. Og hvis vi så også kigger ind i de kampe, de har spillet efter Champions League, så hedder den, altså nu skal jeg lige holde tungen i munden, de har spillet kryds mod Frankfurt, tabt hjemme til Gladbach, tabt hjemme til Freiburg, vundet mod Augsburg og tabt hjemme til Dortmund. Og man kan sige, at nogle af modstanderne har måske været forståelige, de har tabt til, men der er også andre hjemme mod Freiburg, der skal man helst have point ude mod Frankfurt i den form, de var, der skulle man måske også have haft noget med. Så de har ikke været gode til at takle de her kampe på den anden side af Champions League, og det her det er blot tredje gang, mener jeg, at de har under 72 timers hvile. De kampe, de vandt, den ene kamp, de vandt, der havde de altså 4 dages hvile. Spændt på, hvad de gør i forhold til tre mand i karantænefar. De har jo en udekamp mod Bayern, som godt kunne være den, hvor man ligesom var taktisk klog og sagde, det er nok der, I skal afzone den, i forhold til ikke at ryge skammekogen til den relativt vigtige kamp, de også har mod FC Køln. Tre dage senere her, de kører omkøbet midtugerunde, så det er jo sådan en ren Premier League juleprogram, som du selv skal se, Rasmus. Gita Vogé, Mbabu og sådan en tredje mand, jeg ikke lige kan huske på stående fod, men tre mand i karantænefar til opgøret her, som man nok heller ikke har lyst til. Det kunne være, at de startede på bænken, alt andet lige. Uanset om de gør, eller ej, Rasmus,
2-10 får du på Stuttgart plus en halv i sin handicap. Vi skal have minimum et point til gæsterne, når de møder Wolfsburg lørdag kl. 18.30. Ja. Unibet-prisen. Spil bare til 91, sorry, hvad vil du? Ja, nu sagde jeg, spil bare noget til 95, men det er lige før, jeg synes, det er nede omkring 81. Jeg forstår ikke, de skal være så store favoritter Wolfsburg med den formkur, de er i. Alright. Benjamin, du har fundet værdi nord for Bundesligaen i den danske pokalturnering, returopgøret mellem FC Midtjylland og Brøndby søndagskamp kl. 18. Brøndby plus en halv i sin handicap til 91, så bet365 spil bare til 81. Ja, og hvorfor så plus en halv, når Brøndby jo skal vinde med to, for at bare tvinge kampen i forlænget spilletid? Fordi jeg godt kan se et snak, hvor Brøndby fører med en, og så skal satse hele butikken for at, at få det her forlænget spilletidsgivende mål, og så kan der være FCM udligner. Så det er sådan en bevæggrunden for, at jeg ikke spiller ren Brøndby-sejr. Jeg synes måske bare lige, vi er lidt langt nede i pris, når man får 1,9 på FC Midtjylland, som ikke behøver at vinde, som kan tåle at tabe med 1. I et matchup, hvor Brøndby inden nederlaget hjemme til FCM havde 3 sejre på stribe mod midtjyderne. Og sådan åbenlyst befandt sig godt i det matchup, der hed Bo Henriksens Midtjylland mod Niels Frederiksens Brøndby. Og så har begge hold jo ens forhold til det her opgør, som jo betyder, at man begge har europæiske udekampe i Østeuropa, FCM i Ludogorets, Brøndby i Prag, med cirka samme hviletid. Så for mig kan der godt stå skrevet sådan en kamp i lavt tempo, hvor begge hold måske kommer med relativt tunge stænger efter de her sådan voldsomt afgørende. Nu får jeg lige noget i øjet, fordi Rasmus han ifører sig et eller andet. Hvorfor var det ikke den klub, du havde taget fra? The Reds. Spanjol, mand. Hvordan kan du hive Liverpool frem i en snak om Brøndby Midtjylland? Jeg synes bare, det var passende. Der er jo et eller andet i den kaffe, der du slet ikke kan tåle. Jamen, det er hans, der ja. Jeg har fået byttet med hans kop. Det er en lakker referencen. Inden det bliver alt for redderligt at se på det her, så vil jeg bare sige, ens forhold, jeg holder de to hold som værende sådan ret tæt på lige gode. Selvfølgelig FCM som et marginalt bedre hold, men dem, at de kan tåle at spille uafgjort, tåle at tabe, skal bare tvinge nogle procent over på Brøndbys side. Så ikke jordens største værdispil, men i sådan den danske match of the week, der er det Brøndbyvejen, vi skal kigge. Yes, minimum et point til dem. 1,90 hos bet365 spil til 1,80. Det er ja. Altså søndag kl. 18. I hvert fald uafgjort. Man kan ikke få point i pokalturneringen, men pyt med det. Hvad siger du? Hvad ender den kamp, Rasmus? 0-0. Det er fint. Det tager vi. Ja, det gør vi. 6 spilforslag leveret i Spillingsbotten. Husk på, der er flere spilforslag at tilgå inde på spillingsbotten.com. Her finder du blandt andet Landers Luinger, som er Benjamins tilbagevendende artikelkamp mod bookmakerne. Han er så barnlig, du. Hvis man lytter med, så kan man måske lige overveje at konsultere YouTube. Der er ikke meget udsyn til Rasmus' mondering for Benjamin. Benjamin, han har en aktuel koefficient blog, der fortæller lige nøjagtigt, hvilke resultater Danmark har brug for at levere i torsdagens europæiske kampe. Nu håber jeg, at lyden kan gå igennem t-shirten, Benjamin, for jeg vil gerne høre dig, hvor 1 er håbløst, og 10 er fantastisk. Hvor låne ser det så ud for Danmark i den store koefficientkabale? 7. Fint. Det er jo opmuntrende. Man kan jo læse bloggen og finde af, hvorfor det er tilfældet. Der er også på spillingsplanen komplette gennemgang af Premier League, Bundesliga, Liga Serie og Ligue 1. Det er ved Søren Sorgenfri, Nicolai Lisberg, Michael Rundager og Jens Bøje, der er optagte til alle Danmarks kampe ved VM i håndbold ved Michael Wilser, og så er Claus Elming vanen tro klar med det ovale NFL-fokus. Subscribe på Spillingsbotten, hvis du kan lide programmet. Tak fordi du lød med. Vi høres ved igen i næste uge. Det er ikke måske, det er definitivt Team United. Det er i hvert fald ikke Team United. Det er jo sådan, at når man kører 1-2-3, så må man da ikke fandt sig over hos jer.